i gang med, hej til TV-køkkenet. I dag skal vi lave en pølsehorn. Jeg har allerede lavet 6 af dem, og I kan lige se, det er sådan nogle her små pølsehorn. Du skal bruge pølser, det tager du, og så et stykke dej. Du skal ikke bruge så meget, fordi det er cocktailpølser. Og så skal du vikle det rundt om, og så for at gøre det lidt søde, så kan du tage enden af en ske eller et eller andet, og så lige tage sådan og lave 2 små røde prikker, så ligner det en mumie. Og det har jeg egentlig gjort med alle dem her. De ligner små spøgelser med øjne. Ja. Og hvad så, når man har gjort det, Molly? Hvor lang tid skal de så ind i? Hvad skal der så ske? Jamen, så skal de jo ind i ovnen, så skal man spise dem, når de er færdige. Og jeg ved ikke, om vi kommer til at kunne spise dem i dag. Det tror jeg. Ja. Det kan vi sikkert ikke. Jo, det kan vi også. Fordi I vil spise det pludselig og sådan. Nå, men du starter egentlig med at tage din kniv, som du så lige skal skære med. Så skærer du sådan et stykke. Og så tager du det. Og så tager du en pølse, og så tager du pølsen, og så vikler du det der rundt om. Og du vil gerne starte med en tyk ende, men det er lidt svært, fordi at det her, det har jo ikke en tyk ende. Så nu vikler du det der rundt om. Og skal man så trykke det godt fast, ikke? Jo, fordi at øjnene skal helst kunne sidde fast, uden de sådan glider af, ligesom her på de andre. Og så tager du lige enden af en ske eller et eller andet, nu har jeg godt taget enden af sådan en her. Og det er en fondygaffel, du har taget? Ja, og så tager jeg, sådan, som I kan se, der er lidt ketchup på, og så tager jeg og laver 2 små øjne og en mund. Det har jeg gjort på de andre, men det bliver bare lidt det. Det er meget søde. Og jeg former lige den her som en tynd ende, fordi at det er bare meget nemmere, fordi så ved man lige, hvor man skal skære henne. Ja, sikkert. Og så tager du en pølse igen, og så skær lige der, hvor du synes, det er tilpas. Og så tager du pølsen, selvfølgelig. Og så tager